Så godt. Er I klar? Ja, vi er klar. Følelsesmæssigt, der har vi det, har det følelsesmæssigt godt. Jeg har det rigtig følelsesmæssigt godt. Der er gode vibes. Der er nemlig gode, sygt gode vibes, så du fanger os lige nu på et tidspunkt, hvor vi har det følelsesmæssigt rigtig godt. Du er lax. Der ligger ikke så meget andet i det, at jeg har haft et ønske om at lave et nyt haircut. Og jeg har haft langt hår siden, prøv at man forbinder mig med langt hår. Jeg har skabt stilen med langt hår. Så det er også et stort move, hvis man ligesom tager hele håret af. Og det var slet ikke meningen, det skulle være. Altså, jeg ligner jo min gamle mentor Thomas, det er fuldstændig væk. Jeg går ned, og Anton får den jo ligesom jeg, fordi jeg er sådan, Anton ønsker jo virkelig, at jeg skal blive kæresteklippet, fordi... Det er fordi Anton ønsker, at jeg kunne blive lidt grim. Anton, du ønskede det lidt. Så Anton sådan, du skal blive skaldet. Så går vi ned til barmanden, som er lige hernede. Og så siger vi, jeg skal være Karse. Karse, siger jeg. Jeg siger Karse. Karse, det er altså ikke skaldet. Så tager han den helt fine der. På nul. Så gør han bare sådan der. Nej. Og så er der ikke nogen vej tilbage. Så er det bare til det hele af. Det er bare hår. Du kan vokse ud igen. Ej, vi er pisse uden. Det er i hvert fald ikke ligesom det var før, ved. Altså, kemi er det bare ikke rigtig mere. Eller hvad? Tor og jeg, vi er stadig pisse gode venner. Vi startede med at være familievenner. Du er familie på. For lang tid siden. Og nu er vi jo stadig bedste venner, men vi er også kollegaer. Så det handler også lige om... Det lyder så dumt, at vi kalder os som kollegaer. Det er vi jo. Det ved jeg godt, men det lyder bare sygt latterligt. Det er det. Vi er bedste her. Vi har ikke haft tanker om at gå solo, altså sådan for evigt, men vi har også tanker om at lave noget musik hver for sig på et tidspunkt. Der kom en Thor single der kom en Anton single der. Ja. Det vil jeg ikke afvise. Men stadig være sammen. Mm-hmm. Åh, 20 år, der står er jeg. Står vi til det svilde festival, der står vi to guitarer, Anton sidder ned som Kim der, ikke? Jeg sidder der på en jukebox, og så står vi bare der på. Nej, så er vi slet ikke så gamle, jo. Er du sindssygt? Der er vi 40 eller sådan noget, ikke? Ja, det spiller vi sikkert stadig klubjob, skal vi? Du ser os på Body Holly om 20 år. Spiller The Greatest Hits. Greatest Hits of Sin Boys. Det må være Candice. Ej, jeg ved, hvem er vores største konkurrent. Lad mig lige tænke. Det var lige præcis det, du ikke skulle sige, fordi så bliver det sådan en ting, ikke? Altså... Der er vi slet ikke nu. Jamen, jeg kan da svare på Antons vej. Anton er ikke lige så god til mig, som at komme op i fitten. Men når han gør det, så gør han det også. Ja, der er lige nogle perioder, så er der en måned, hvor jeg løber hver dag, og så er der en måned, hvor jeg overhovedet ikke har noget som helst. Ja, du er meget sæson. Det er meget sæson. Det er meget sæson, hvor jeg prøver at holde den i hvert fald til en gang om ugen. Det har jeg i hvert fald gjort de sidste par uger. Og så har vi begge to koblet en privat træner på. Men det er fordi vores schema er så skørt, så vi kan ikke bare lave faste. Vi mødes tirsdag kl. 9. Sådan er det bare.